Utallige danske virksomheder må lige nu gå fra bank til bank med hatten i hånden i håb om at låne penge. Men beskeden er klar. Kassen, ja, den er smækket i. Det er det produkt, vi startede med. En skrubbehandske til grøntsager. Det er at presse en enkelt skive citron. En presser til citronskiver. Den beholder stenene derinde og citronskiver. Og en magnetisk opvaskebørste. Og sæt tilbage efter brug. Her hos firmaet Fabricators lever de af de gode idéer, og de har succes med at sælge. Det ved banken. Så vi har selvfølgelig en historik, de kender vores forretning, de ved, at vi har noget omsætning, vi eksporterer meget, og det går rimelig fornuftigt. Nu vil iværksætterne Lars og Peter så starte nye projekter op og låne nye penge, men her stopper bankernes begejstring. Folk de siger, ups, vi har ikke så mange penge at låne ud, som vi havde tidligere, og så begynder det nok at blive svært. Og når bankerne ikke tør låne penge ud til nye projekter, så kan firmaet heller ikke ansætte nye folk, selvom de gerne vil være med til at sætte gang i hjulene. Hvor vi måske ville sætte gang i endnu flere ting, som kunne skabe flere jobs, så betyder det, at vores vækst, den bliver vi nødt til at sætte en lille smule ned. Der er ingen tvivl om, det er blevet sværere nu, og det påvirker givetvis også dem, der påtænker at starte forretning. De påvirker også helt klart den fremdrift og den vækst, de forskellige forretninger kan have. De drømmer om vokseværk, men uden nye lån må det blive ved drømmene. Ja, for kort tid siden talte jeg med erhvervsminister Lene Espersen og spurgte hende, om det ikke var meningen med bankpakke 2, at små erhvervsdrivende som Fabricators, vi lige har set, skulle kunne låne penge igen. Der er ingen tvivl om, at meningen fra det brede flertal i Folketinget, det er altså, at de 100 milliarder, vi har stillet til rådighed i lån, de skal ud og virke, så vi får gang i kreditformidlingen. Vil det så sige, fra nu af, så bliver det lettere for sådan en som her som ham? Det vil du sikre nu, fordi du låner 100 milliarder til bankerne? Altså, jeg kan jo ikke sidde her og sagsbehandle på tv. Nej, men du er politikeren. Men du er politikeren, der stiller de her penge til rådighed. Jeg går ud fra, at der også er nogle krav fra din side af. Det krav, vi har til bankerne, det er jo i og med, at vi stiller pengene til rådighed som kernekapital, men de skal forrente dem til os med en gennemsnitlig rente på 10%. Så betyder det jo altså også, at hvis det skal være en god forretning for dem, så skal de låne pengene ud igen. Det er jo ikke noget at låne penge og betale renter, hvis man så ikke, om man så må sige, får pengene ud at arbejde. Så meningen er sådan set, at nu skal pengene ud at arbejde, og vi har så valgt at sige til de pengeinstitutter og realkreditinstitutter, der benytter sig af kreditpakken, at de ved halvår skal redegøre for, hvordan går det så med deres udlånsaktivitet. Hvor meget låner de ud til erhvervsvirksomheder, hvor meget låner de ud til privatkunder. Hvordan vil du dokumentere og være sikker på, at de her banker så gør det, at de udviser samfundssind, som du har sagt, altså låner pengene ud til de her erhvervsdrivende? Jamen, de skal simpelthen indlevere en redegørelse en gang hver halve år, og den bliver offentliggjort. Og der kan man ligesom sige, så må den enkelte bank jo selv ud og stå på mål for sin udlånsaktivitet, hvis det er sådan, at man ikke skruer så meget op på blusset som andre steder. En helt ny analyse offentliggjort i nat viser, at antallet af danske kvinder, der dør af brystkræft,